og hør kanskje denne videoen til. Jeg skal vi lave en video med Holly. Holly, du hopper. Hvad er vi at lave herinde? Vi kan lave papkasser til mig. Der er så mange papkasser, hva'? Og prøv at se, hvor lang den har. Men vi skal have en til herovre, og den er det her. Der er mange hus. Der er også en til her. Hold da op. Så vi har faktisk tre papkasser. Det er mit håndtag. Det er mit store håndtag. Det kommer der til at larme lidt. Og det kan ned på gulvet, er det ikke nemmere? Jamen, har det ikke helt glemt før. Okay. Jeg rykker denne her. Så. Så kan jeg fjerne bolden. Nej, mor. Ja, bolden skal være en gave. Hold det løftet. Ja. Og så kan jeg fjerne. Og vi skulle sende en gave til en, der hedder Holly. I dag skal vi sende en gave til en, der hedder Holly, og hun har bestilt sig en lidt hoppebil. Okay, ja. Jeg har brugt herinde. Og Holly, gå lige ned til min plads derinde. Og ja, så skal vi gøre det. Nu ringer vi lige på ding dong. Hej, du har bestilt en pakke her, som der er for Holly på Peders. Ja. Holly, er det dig? Ja. Det er forhåbentlig dig, ikke? Tak! Så gør jeg lige her. Det var altså papkassen til dig. Den der var til Kurt Pedersen. Holy. Den har fået perle på døren. Ja. Den har fået perle på døren. Hør, du skal pakke mig sammen. Så er min huso, og så pakker jeg det sammen. Nej, stop. Hold ikke. Og så skal jeg altså lukke bag ved dig. Jo, du skal pakke mig sammen. Jeg har klistret Holly ind. Hvad kan du faktisk? Skal vi lave en live op i gætter? Okay, jeg starter. Vi laver en live op i gætter. Ja, Holly, prøv at tage nogle kære derinde her. Så. Okay, jeg gør det på din. Og så bang. Nej, jeg gør det. Jeg gør det med de her to. Og din har ikke engang kommet. Det er derfor, jeg gør det på det. Nej, du skal bare skrive den. Se, så bliver det bange. Og så... Ej. Jo. Det var sådan, den kom der knald. Ej. Ja. Og det var sjovt. Ej, din hånd igen. Ej, se, så sidder det fast. Og hvor din sad lige imellem to tre. Er det perler, der knalder ind i? Ja. Pappet? Nå. Ej, hvor mærkeligt, kan det? Det er jo grønne, at du nu har pappet. Nå. Hold lige, du sjælder altså min perle. Og lige til sidst, så skal jeg finde dem af, så er der bare huller. Altså, hvis man har lyst til. Okay, er du klar? Okay.
Nej, Sofie. Men Holly, vil du ikke lige lukke skuffen ved siden af? Der skal ikke, du knalder hovedet op i skuffen. Hold nu, du tager den med, hvis man har lyst. Okay. Nej, Holly, vi skal dreje dem, så de vender den her vej, så man ikke kan se hullet. Nå, hvis man kan. Jeg prøver bare at få din af, at du kan gøre. Eller vil du gerne have en sæd? Ja, jeg vil gerne have en sæd. Prøv at se din. Ej, ja. Nu skifter vi igen. Så nu kan jeg det på min egen. Og jeg gør det på Malles. Nej, du gør det på din egen. Ja, så siger jeg. Kunne du komme med og sådan på? Så er Alina besøgt Malle, og hun har taget Søren ud, og Søren han står der og ser så fin ud. Hvad? Står du der og ser så fin ud? Hvad sådan? Kan du sige sande vilde family? Eller kan du ikke? Hvad? Skal jeg prøve at æde dig lidt? Hvad prøve at æde dig lidt? Malle har gjort dig så tam, så jeg tænkte på, om jeg måtte prøve at æde dig lidt. Hvad? Må jeg prøve at æde dig lidt? Hvorfor går du længere og længere tilbage? Hvis nogen larmer, så er der altså bare Sofia og Holly, Malle. Kan du høre dem? Prøv at se, at din fugl, Malle. Den går altså længere tilbage. Vi er lidt forkølet herhjemme stadigvæk, alle sammen. Åh, du skal da ikke gå helt op i en krog. Jeg fik et chok. Åh, vil du ind i dit bur igen? Hvad, vil du ind i dit bur? Skal Mune slet ikke ud i dag, Malle? Nej, han har ikke lyst. Har hun ikke lyst nu? Jeg tror, at Søren prøver at komme ind. Prøv du at komme ind til Moon? Hvad? Prøv du at komme ind til Moon? Hej, skat. Gider du ikke gas? Nå. Hvem er her? Hvad så, Malle? Jeg prøver at tage den. Ej, den er fint. Det er god, Malle. Nå, Malle, nu sidder den på din skulder. Jeg ser nogen på TikTok, der kan kysse den. Det kan du da næsten også. Ej, prøv lige at tage et billede sådan. Nå, Malle. Men du lige hvad for... Hvad er der nogen på TikTok, der hvad? De kan godt kysse den. Hvor de siger... Fuglen siger... Nå. Men det gider sådan ikke. Du har da fået til at sætte på skulderen. Ej, måske det ikke være tarm. Nå, men altså vi er jo meget tarm. Kan du gøre det samme med Moon? Ja. Kan du? Men... Hun er lidt træt, så hun har bedst lyst til at lægge lidt bukker. Det er kun sådan, du gør på skulderen. Det går meget flot. Nej, jeg kunne også have Moon. Begge to. Men Malle, det er altså virkelig flot, at du alligevel har lært mig at blive så tamme. Nå, var det Moon? Ej, oh, lige så snart du optager. Ja, så hopper hun. Kan jeg komme? Kom. Nå, Moon. Nu fik vi Moon og sådan sidder deroppe. Lige så. Nå, du kunne være sej, hvis der er begge to på. Nej, du skal ikke lege med hamsteret. Hamsteret tror jeg bare. Den. Du sidder der på noget Lego. Nej. Jeg ser det, hvad den laver. Hvad laver du? Sidder du der på Lego i morgen, hva'? Det er svært at få gjort din fugle tamme, men jeg synes, du er noget langt, Malle. Det vil jeg gerne rose dig for. Det kræver meget tålmodighed. Spørger jeg om noget, Pia? Ja. Må Malle prøve dine nye rulleskotter, Sofia? Jeg har ikke engang selv prøvet dem. Prøv at se hendes nye rulleskotter, Holly. Nu skal jeg prøve at vise dig dem. Det her, det er de nye rulleskotter. Jeg kan jo ikke selv få dem på. Vi hjælper dig. Men det bliver lige næste video. Kan I sige tak, fordi I så med? Tak.